Jamen altså, for helvede. Altså, seriøst, de der regler der med hunderacer og sådan noget, at der er bestemt, at man ikke må have, altså det er simpelthen så langt ude. Men altså for helvede, prøv at overveje, hvis du havde en hund, du har haft den i måske 3 år eller et eller andet, og så kommer politiet bare banken på din dør, og så får du bare at vide, det må du ikke have mere, og så aflever de den bare. Det er sgu da langt ude, mand. Hvad fuck laver de, altså? Nå, altså ved du hvad, når jeg tager ind og stemmer, ikke, så stemmer jeg for, at alle hunderacer, de burde være lovlige. Det er jo simpelthen så dumt, at ved du, jeg er faktisk bange for, hvad hvis nu min hund, jeg har min hund derhjemme, hvad hvis nu jeg ikke må have den mere? Ved du hvad, det kunne jeg ikke, det er som at miste en familiemedlem. Seriøst, prøv at tænke, hvis du mister din datter nærmest, hvis du havde en, altså det har du ikke, det regner jeg da ikke med, du har, men altså... Altså, det er jo helt totalt... Hører du overhovedet efter, eller hvad? Hvad?